Jo, hvad så alle sammen, og velkommen til en ny video på min kanal. I dag skal vi spille noget Arena. Kalle, du har det andre skins, ikke? Jo. Kalle, så lige har det et andet skin på. For kan tage lige et andet skin på. Så. Nå, vi tager det med mig. Så, Kalle. Så lander vi i tæt. Nej, jeg glemte dig, hvis jeg følger den. Kalle, kan du finde noget at hoppe eller hvad? Kalle, bare land tæt på mig, men ikke i samme hus. Kalle, du kan lande det der blå hus, så lander jeg op. Nej, så står jeg på. Hola. Kæft et. Han der er nu ringer han dog. Kan jeg løbe over du hen? Fandt der mig. Ah, nej, nej. Ej, det var kraftigt med penge. Hello. Det var pinligt, der var ikke kraftigt. Kalle, der er en oppe på huset. Jeg tror, det er en skud efter, jeg ved det. Ja, det var det. Men nogle af de første skud, sådan det første kill, jeg fik, ikke? Du har skudt ordentligt kill med ballen. Og så med A, jeg kunne have kraftet mig ikke om. Jeg tror nok, jeg tilbage. Fordi jeg fik godt nok nogle ordentlige rings.
selvfølgelig, Johan. Selvfølgelig flygter han. Nej, nå. Lad os bare tage noget sol, så. Må de vide, hvorfor han lige ved? Jeg kan ikke bite nogen. Kom her lige og få lige om lidt. Sådan der. Jeg skal bare lige hurtigt ud og spille. Ej, du er. Får jeg se. Jeg venter lige lidt med at tage bussen på jorden. Nu. Det kan han se. Endnu en tag. En anden lige. Og der har vi lige hurtigt en rundt. Endnu en tag. Det skal vi se resten af gamet. Det kan godt være, at I siger det, men det gør jeg ikke. Endnu en tærk. Kan du se det der? Hvor er mange tærks i det her? I den her by. Hvis jeg finder endnu en tærk, så hader jeg lige den her by. Jeg havde den her bil. Jeg sagde det faktisk. Hør det lige, guys. Jeg sagde, hvis jeg finder endnu en tag, så havde jeg den her bil. Og så selvfølgelig finder jeg en tag. Jeg havde voldt meget, det havde stået med. Missing tag. På hvad lige har været bløst. Jeg har godt nok fået mange tags og pistoler. Der var noget en.
kraft end try hard. Mener ikke, at ham der, han lige ved, vel? Jeg tror ikke, han lever. That's not a good clue. Altså, hvad fanden lyder han der, skulle han slukke det der? Det skal gøres. Jeg kan sgu have dem har jeg mange. Og jeg kan smage, jeg har flere æreskud og SMG-skud, end jeg har med metal. Nå, så er den her ud af den skulde. Og det er sikkert sådan noget, der er lort i. Ja. Grønpumpe er rart. Grønpumpe er rart. Ja. 1.400 kroner på vent. Og jeg får snart 30. Lad mig bare lige holde 10 løb for en 30. Hvor er det? To lille af de store høring, der ikke snakker. Den er spændende sted her til.
Nej, jeg tænker bare, at jeg tænker. Eller... Jeg tænker bare, at jeg tager til bogbom, før tager jeg en bom. Og så er det bare ah, hvor fanden er færdig. Hej Hans, men du har ikke set mig. Bare jeg gør den der lige hurtigt, jeg tager den på. Oh, der skræller man nu. Queen der. Ja. Godt forsøg. Kom igen. Ja, men det er rimelig at komme op på 105, ja. Ja, hvad fanden er det nu til at hedder? Ja, 1500. Det må de det her gæld. Fyder jeg på. No. Han var to hobby! Kan I se? Han sætter! Kan I sætter? Han var to hobby. No way. No way, man. Jeg er død der. Prøv lige at se en smule. No way. No way, man.
No way. Jeg kan lige være også bare 2 HP. Jeg mangler 50 points. Og den mister sikkert. Nå ja, og det skal også lige siges, der kommer en ny season om 7 dage. Og 2 timer og 48 minutter. Ja. Og 47 minutter. Og 50 sekunder om lidt. Men det kan godt være, at jeg ikke køber Battle Pass næste sæson. 400 V-Bucks. Jamen, jeg skal ikke have fået 7.000 på endnu. We are go again. Arena. Lad os prøve det igen. Only in moves. Round. Okay, man kan bruge noget sine bunden. Hvor var stedet, vi landte før? Nå, ja, det var den lorte funktion, der kom ikke til at lande. Så nogle weeping. Eller... ja, vi tager en weeping woods. Er det en agency? Nej, der vil jeg bare dø med det samme. Fordi jeg er sådan en bot. Sådan en fedt, der sker jeg. En, to. Der er kun to mennesker. Åh, det er sjovt. Jeg har med, at jeg tager den her til. Og bum, fanger man lige hurtigt en ære. LOL! Men så kan man selvfølgelig ikke se. Ej, der er fuld træ her nu. Jeg tænker folk meget bedre med burst. Og der er sgu irriterende, fordi der er nogen, der siger, at jeg er ulækker, fordi jeg bruger burst. Altså, hvad fanden er det ulækker med en burst? Nå, jeg er okay, at jeg læser godt, men... men stadigvæk, hvad er der ulækkert med en bryst? Fanden lidt i det. Det er bare, den er bare dårlig. Der var lige noget, der spurgte. Okay, så lige se, hvor lov ham der var. Hva? 5 HP. Nå, du er til H, som der var. Vollerlo. Det var det for i dag. Jeg håber, I vil like og subscribe. Hej hej.